Velkommen til Shop 12 Volts instruktionsvideo af, hvordan skifter du dit motherboard i dit dieselfyr. Du skriver låget af hernede. Tag toppen af. Og så har du dit motherboard her. Du starter med at tage stikkene ud fra gløderøret. For blæseren. Og for varmesensoren. Så har du en skrue, der sidder heroppe. Den løsner du. Og så kan du egentlig trække dit motherboard af og skifte, hvis du har brug for det. Og så er det bare at sætte det nye motherboard på. Lige vinkle en lille smule. Og så kommer det på plads dernede. Sæt skruen i. Sæt gløderøret på. Sæt blæsemotoren på igen. Og sæt varmesensoren på. Og så er det bare lige at sørge for, at den sidder ordentligt hernede i kabinettet. Og sæt gummipakningen på her. Og så sæt låget på. Nogle gange skal man lige rykke lidt med det. Og så skru på her. Og så er dit dieselfyr klar til brug igen.